Hej Tom. Ja, i dagens video, det er, hvor vi skal snakke om 10 ting, man der er nødvendigt at have med på ferien, når man rejser sydpå. For i øjeblikket er der meget, meget varmt dernede, hvis vi virkelig går langt dernede. Det er virkelig varmt. Så lad os springe ud. Den første ting, der nok er den mest vigtige, det er solcreme. Det her, det er så min solcreme, det er Pitspin Tan & Protect Tan Intensifying Sun Lotion. Og det her, det er med solfaktor 15. Og den har UV og UVB beskyttelse. Det er sådan en, den har en medium beskyttelse. Og ja, der står så Enhances Natural Tanning, så den fremhæver den naturlige solbrunhed, når man får den. Og den dufter virkelig af sommer. Jeg er virkelig vild med det her mærke. Det sådan, jeg går ikke tilbage til et andet mærke, men jeg er virkelig glad ved. Og hvis man er virkelig bleg, i stedet for at man så har faktor 15, som jeg har, så går op i faktor 30. Fordi det er... For ellers vil, man nok ligne en kogt hummer, kogt krebs. Og det vil vi helst ikke. Vi vil ikke gå rundt med en omgang. Ja, med at man er solbrændt, og så man skal ligge i et kernemælksbad. Det gider vi ikke rigtigt. Så husk at bruge solcreme, når I er sydpå. Det er så vigtigt lige nu, for UV-indekset er meget højt dernede af. Næste ting. Solbrille. Og det symboliserer jeg med mine egne briller, for det har automatisk solskift. Smart, ikke? Så ja, det skal vi jo også. Vi skal beskytte vores øjne, så vi ikke går rundt og er blandet, men også de steder, vi skal beskytte vores øjenpartier, for det er meget, meget delikat, meget sart. Så husk endelig jeres solbrille, når I rejser til sydpå. Det er altid vigtigt. Og så når man har været ude i solen, så vil man jo gerne smøre sig ind i en aftersun body lotion. Og ja, der bruger jeg denne her Body Shop's Aloe Body Butter, for det virker lige så godt som, den virker lige så godt som en aftersun. Og jeg er virkelig glad for den. Den er til sart hud, og ja, vores hud er jo meget sart, når den først har været ude i solen, når den har vi har gået rundt i flere timer i solen, eller bare ligget på en solseng hele dagen. Ja, og som I kan se, jeg har næsten ikke mere tilbage. Den er så glad jeg for den. Jeg kan kun anbefale, at I anskaffer jer sådan den her serie, sådan Aloe-serien, for den er altså virkelig lækker. Den er så god til sart hud. Og så specielt, når man handler lidt sommer, så er den altså også god at bruge som en aftersun. Og ja, The Body Shop, de har selv sagt, at den virker lige så godt som en aftersun. Så bare med en aftersun, eller bare den her. Og så når man også er nede, så skal vi også beskytte vores ansigt. Så der skal vi have en dagcreme med solfaktor i, og det er Matas Naturs egen dagcreme med faktor 15, medium beskyttelse. Og den har E-vitamin og økologisk aloe vera, så den virker også kølende. Så, og når du, altså det er en ganske almindelig dagcreme, men med solfaktor i, så den er også en solcreme. Og så om aftenen, så skal vi jo have en natcreme på, så huden kan slappe af og regenerere. Og det er det så også Matas Naturs egen natcreme, og den er jeg vild med i øjeblikket. Den er kølende, den lader huden ånde, og ja. Jeg vil kun anbefale, at man ligesom også husker at bruge en dagcreme med solfaktor i. Det er så vigtigt, at vi beskytter vores hud hele året rundt. Og så må der gerne være en solfaktor i, så vi ikke går rundt og får sådan solpletter på ansigtet, eller hvad vi altså kalder det, for mange fregner og alt det der. Så frem med den dagcreme med solfaktor i, det er så vigtigt. Og så husk at bruge en natcreme bag, før I går i seng, til brug den til jeres aftenrutine. Det er også rigtig vigtigt, at vi passer på vores hud om natten. Næste ting, det er selvfølgelig en solhat, eller bare en hat af, uanset hvad det er. Den her hat, den er fra H&M, det er sådan en uldhat. Det kan være hvilken som helst form for solhat, jeg har på. Nu har jeg bare taget den her. Og ja, det er godt med en stor skærm, så vi også lige får lidt skygge for solen til vores øjne, selvom vi har solbriller på. Men det er også vigtigt, at vi ikke lige får brændt vores knold af. Det kan jeg godt også, og for det, vi kan jo godt få hovedslaget. Så husk hatten her. Husk hatten. Altid husk hatten. Vi skal ikke ligefrem blive solbrændt i hovedet. Jeg kender nogen, der er blevet solbrændt i hovedet, selvom de har godt med hårde hovedet. De bliver stadig solbrændt. Ikke særlig sjovt, sådan at få nogen blive solbrændt i hovedbunden. Det er ikke sjovt, så husk hatten, ikke? Så skal vi også huske at have en eller anden form for cardigan eller et stort sjal, vi kan tage hen over vores skuldre, så
når vi endelig når så langt, at vi gerne lige vil have lidt skygge for solen på vores skuldre. For skuldrene, det er jo et af de første steder, vi faktisk bliver solbrændt. Så tag en cardigan eller bare et stort sjæl, for vi kan jo også gøre sådan, at vi lægger sjælet hen over vores ben. Så hvis vi lige også vil have lidt skygge for solen der, så hvis vi føler, okay, nu har jeg fået nok sol på benene der, vi tager lige sjælet henover, eller vores store cardigan henover. Og ja, det her sjæl, det købte jeg i Rom for år tilbage. Jeg købte det i 2006. Så ja, det år, der oplevede jeg, det er romerske forår. Så ja, det var også rigtig godt at have det her sjæl. Og det holder stadig rigtig godt. Så det skal vi også huske, at have et sjæl med. For at vi kan, man ved jo heller aldrig, hvis man kan jo også bare bruge som tørklæde, ikke? Sjælet, hvis det nu skulle ske, at man pludselig får en halsbetændelse eller noget helt andet, så virker det her jo også godt. Og selvfølgelig, når vi er sydpå, så skal vi også have noget pang på neglen. Det er så Essies sommerkollektion 2014. Og jeg har faktisk Raw Ranch på min tårnegle og virker den. Den er så sjov. Vi skal have nogle sjove farver på neglene. Som vi har Raw Ranch, og her det er altså Strudge Stuff, og vi har Out in the Heat. De er sådan, vi skal have nogle sjove negle, altså sådan, ja, orange på tæerne, og så en blå, eller en lysrød, eller en grøn, eller ja. Vi skal have nogle sjove negle, når vi er sydpå, for vi går jo rundt i sandaler, og vi skal vise, at vi ligesom også har det sjovt. Så husk de sjove negle, like, ikke? Og så snakker vi om mere beskyttelse, og det er til læberne. Vi skal have en læbepomade, hvor der er solfaktor i. Jeg har den her fra Labello, der er solfaktor 25 i. Og ja, den har jeg også brugt grundigt, som I kan se. Men så kan vi også gå over til en af Max Factors læbepomader. Det er der, deres Sheer Gloss Balm med solfaktor 10 i. Det er altså både en læbepomade, men også en lipgloss. Og den er, jeg er virkelig glad for den her, det er farven Coral, nummer 02, hvis man vil have nummer. De er altså også rigtig gode at bruge, for den kan man jo bare smøre på, bum, færdig slut, jeg har farve på læberne. Og hvis man ikke ved det, så kan man gå over på den mere neutrale side med en af de her, ja, Labello, eller det nu skulle være, bare for at mærke. Bare en læbepomade med solfaktor i, så vi også beskytter læberne, fordi de er altså også ret sarte, vores søde små læber. Og ja, man kan også bruge en læbepomade også lige på næsen, hvis den skal have lidt ekstra mere beskyttelse. Og så når vi endelig er dernede, så vil vi heller ikke fare vild dernede sydpå. Så et kort over stedet er altid vigtigt. Om man så køber sådan en turistguide herhjemmefra over Rom, eller hvad kan man sige, over en ø i Grækenland, eller man kan, eller når man er på et hotel i Tyrkiet, eller nu skal være, så er det meget rart at have et kort over sted. Så kan man sige, okay, her ligger hotellet, jeg skal derhen, hvilken vej skal jeg tage, så kan man altid lægge ruten ud fra kortet, og så kan man nemt finde tilbage til sit hotel. Eller man skal ned på en meget rigtig lokal restaurant, hvor der ikke kommer så mange turister, så kan man også se, okay, det er den vej, jeg skal gå, når jeg følger kortet. Så husk et kort over stedet. Altså man kan købe et kort herhjemmefra, eller man kan tage og købe et dernede, hvis ikke hotellet har et kort over stedet, hvor man får det gratis. Så et kort over stedet er altid vigtigt. Den sidste ting, som jeg vil nævne, det er læsestof. Læsestof på ferie er altid en god ting. Vi sidder i flyet, og vi keder os. Vi gider ikke høre musik, vi gider ikke være på vores bærbare mere. Hvad gør vi så? Vi finder der læsestoffet fra. Jeg er i gang med at læse Girl Online af Zoe Sopp, eller Zoella, som vi også kender hende som. Eller bare et magasin, sådan et modemagasin, eller et, hvad kan man sige, se og høre billedbladet. Og så kan man jo også sige, okay, så har jeg også en pen, en kuglepen med, eller en blyant med, så kan jeg også lave nogle krydsord. Bare man har noget at læse i, eller hvad man nu, noget at læse i, og en pen, så man lige kan løse krydsordene, hvis der er en sudoku. Jamen, så er læsestof jo altid en god ting. Altid have læsestof med, for så har man også, når man sidder, hvis man sidder og er på charterferie, og man skal køre rundt i en bus med en masse andre, jamen, så gider man sgu da ikke høre på alle de andre, før man kommer hen til stedet, eller så kan man jo godt lige tage og læse lidt.
Eller man er i den der solseng, så vil man også gerne have lidt læse i, hvis man ikke altså, snakker og får sådan en lille drink ved poolen. Så læsestop er altid en god ting at have med på ferie. Ja, det var sådan mine 10 ting, der er sådan basale at have med på ferie. Så ja, jeg håber, du ved den her video, og hvis du vil se en anden video i den her stil, jamen, så skriv det i kommentarerne nedenunder. Ja, og så kan du selvfølgelig følge mig på Facebook, Instagram, Twitter og på min blog, og så husk at kommentere, like og abonnere. Ja, og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej!